Jeg spiller basket i Falcon, men jeg er mest til street basket. Mit navn er Samir. Jeg er 18 år gammel. Jeg spiller også street basket. Jeg er i Danmark, det er ikke særlig godt, så det kunne være rimelig fedt, hvis vi kunne finde et sted, hvor vi kunne spille street basket om vinteren. Men lige så snart regnevejret og vinterhalvåret kommer, så gider man bare ikke spille basket. Derfor har mig og Samir skrevet et brev til at få kommunen til at give os et sted, hvor vi kan spille street basket om vinteren. Der kunne lige være 4 kurve, og så 2 kurve, der kommer ned her. Ude bagved kan der plads til en café, hvor folk kan få noget at drikke, og omklædningsrum er der så også plads. Det er sikkert. Ja, det er ideelt. Det er sikkert. NR-stationen ligger tæt på, og den ligger for eksempel Copenhagen Skatepark lige ved siden af. Det er midt i København. Samir? Hej, velkommen til. Du har hørt om vores projekt med indendørs streetbasket. Det har jeg. Ja, vi vil bare gerne vide, hvad vi skal gøre, for at det kan blive til virkelighed. I skal bare klø på. Altså, jeg synes, at mange af de idéer, der er kommet fra alle dem, der fra hele streetkulturen som sådan, er gode. Så kom med de super svedige. Vi ved til gengæld også godt, at det kan være lidt halvkoldt at gøre det udendørs i vinterhalvåret. Så vi er så set et ret godt stykke i forhold til at prøve at se på, om man kan proppe streetbasket under tag, i hvert fald i vinterhalvåret. Nice to meet you. These similar kind of street facilities in an indoor environment. And there we also work with including basketball street facilities. Velkommen til 2+1. Vi er et bureau, der laver konceptudvikling og strategisk kommunikation. Streetkultur vil brede sig ud, og derfor er det nødvendigt at forstå, hvordan tænker den her målgruppe, og hvad er det, de gerne vil have i forhold til streetmaker. Det er det, vi hjælper med at prøve at finde ud af. Yes, man. Lige kaffeplet der, men det skulle fint nok.